Hej, det er Andreas fra Outdoor Works. Jeg vil demonstrere, hvordan man bruger et spritanlæg. Og jeg har noget fuldstændig standard tankudstyr her på programmet. Vi har et låg eller stegepande. Så har vi selve spritanlægget, som består af regulatoren, jeg har løftet af. Og så har vi låget her med en gummipakning, der skal være tæt, så spritten ikke løber i en tryksæk, og den lille brænderenhed. Når jeg samler mit tankanlæg, så er der sådan nogle små tapper her, og små huller her. De skal passe sammen, så hænger det sammen. Så kan jeg flytte rundt på det, også selvom det er varmt og der er ild i det. Kan jeg flytte rundt med det, stille det et nyt sted, hvad jeg nu måtte skulle. Når jeg lige demonstrerer her, så holder jeg lige vindskærmsdelen for sig. Så tager jeg min gasbrænderenhed, og den tænder jeg bare med en lighter. Og nu er der ild i den. Det kan være ret svært at se den her flamme, men hvis man har hånden over, så er man ikke i tvivl. Både med øjet og i kameraet er det sikkert rigtig svært at se flammen, men der er flammen nu på, det kan jeg tydeligt mærke. Og det kommer altså stille og roligt. Når man slukker sådan et anlæg, så tager man denne her regulatordel og lukker låget til og lægger den henover. Hvis man har sin vindskærm på, mens man gør det, så synes jeg med fordel måske, at man kan tage fat i den sådan her og lægge den nedover, og så måske få den lukket dernede. Det kan også være et eller andet med, at man bare sådan prøver at kaste den nedover. Og det er selvfølgelig meget nemmere, hvis man har vindskærmen af, at få slukket den. Det vil jeg gøre nu. Så er det slukket, og jeg kan lige tjekke, at den er i orden. Hvis jeg skal fylde den op, så har jeg sådan en certificeret tankeflaske her, hvor at jeg kan fylde den op herfra. Nu er den ikke særlig varm, så jeg tør godt at fylde den op. Men hvis jeg har brændt den helt tør, og den er sindssygt varm, så skal jeg altså lige vente lidt med at fylde sprit på. Den her flaske har den fordel, at hvis der skulle være ild i den, og spritten eller ilden løber op igennem flammen, så lige så snart jeg slipper ventilen, så kommer der ikke mere luft ind, og så stopper den altså med at brænde. Så det er sådan en sikkerhedsflaske, som jeg meget anbefaler, man bruger, hvis man har børn eller spejdere, eller bare ikke er så god til at tænke sig om. Så er det altså en smart ting at have, hvis man bruger de her spritanlæg, fordi det minimerer ligesom risikoen for, at ilden løber tilbage op, når man er ved at hælde på. Og det er jo irriterende, hvis man er midt i havgråden, og man løber tør for sprit, at anlægget så ikke kan fyldes på hurtigt, fordi man står der og venter på, at det bliver afkølet. Så køb sådan en flaske, hvis du bruger sprit. Men således virker anlægget. Jeg håber, du bliver klogere. God fornøjelse med det. Og det er jo bare tanker med standard sprit. Og bland eventuelt en lille smule vand i dit sprit, så skulle det sode mindre. Det er måske en myte, og måske er det virkelighed, men vi plejer at gøre det. Og det er så Andreas fra Outdoor Works, der takker af, og håber, du kunne bruge informationen og blive lidt klogere på, hvordan sådan en tankesæt virker. Fortsat god dag.